Men det gør der. Ja. Ah, kan jeg se. Fyre mig så rigtigt. Ja, så kan jeg gå på et tæde. Ja, ja, ja. Hvor svært færdig, jeg har tøtt det. Nå, nej, det er små søger, ja. Det kan jeg ikke være en søger, det var det. Ah, jeg skal så nøye, jeg skal. Lad du må, nej. Kom så, ja, ja. Ja. Nej, jeg gør det nok. Hey. Napponta átad mögött van. Igen.